Velkommen til den her video af Olivias Verden. Undskyld, for jeg virkelig ikke har uploadet en video i sådan 2 måneder. Men jeg har bare ikke rigtig haft lyst til at filme og så videre. Men i dag, der kommer der i hvert fald en video, så bare kig med. I dag der modtog jeg en pakke fra VegUK. Det er deres mad til kaninerne. Det har jeg ventet på i sådan 10 dage, men det er fordi, det har været jul og sådan noget, så posten har været meget langsom. Men endelig i dag kom det, så jeg skal lige have lavet lidt salat til dem, og så skal de også have deres nye foder. Det er lige til Lula og hendes unger, så ja, hun har unger lige nu, og hvis nogen af jer kan være interesseret, så har jeg stadig et par stykker tilbage, og de befinder sig nær København. Så ja, så bare skriv ned i kommentaren og et sted, hvor jeg kan kontakte jer, hvis I gerne vil have en af de her unger eller købe dem. Så ja, de er i hvert fald til salg. Så kom hun op for at spise det, hun har fået. Phoebe. Upsi. Var ikke så smart. Så nu har jeg lige fyldt deres toiletbakke op med nyt savsmuld, fordi det trængte ret meget til det. Og fordi de har noget frisk hø. Så ja. Så har vi lige Talle her. Hej Talle. Jeg vil helst ikke spille alt for meget, for jeg synes, det er irriterende, at der ligger hø rundt omkring. Men ja, det er der så heller ikke så meget at gøre ved nu, fordi jeg er lige ret meget. Men så fik de lige noget hø oven i høhækken. De får lidt mere. De 2 flasker her til Phoebe og nogle af ungerne. Det er bare deres vand, fordi de er veldig på tør, så de skal selvfølgelig have nyt vand. Phoebe. Vi har lige fået en lille håndfuld, og hun har allerede spist det meste af sin salat. Så ja, det er egentlig meget godt. Super glad for at få den nye foder igen, fordi jeg var løbet tør for det. Så derfor bestilte jeg ligesom hjem, og de plejer nemlig at være mega hurtige med leveringen, men det har taget sådan 10 dage. Så de har måttet få noget andet fra Maxisu. Men ja, jeg tror de er rigtig glade for at få BurgerTech selv igen, fordi at, ja, det er sådan babymad. Det er sådan noget ret godt, synes jeg. Hvad så? Det var Bobby. Indenfor nu er jeg ret presset lige nu, men jeg bliver nødt til hurtigt at skynde mig at pakke nogle af bestillingsselerne. Fordi jeg har jo en salgsfilagtig, hvor jeg sælger selerne, så hvis I gerne vil have en rigtig fin sale, så kan I tjekke den fil ud. Der er også lige et eksempel her. Tia-sale, de er faktisk til salg, de her. Også en sådan en Phoebe-sale her. Ja. Det er rigtig stort udvalg, så det må jeg lige have. Jeg må lige pakke det nu. Så nu er jeg lige på vej ud til kaninerne. Så jeg vil lige gå ud og sige godnat til dem, fordi det er allerede blevet mørkt, som I kan se. Så jeg er lige blitz på, så. Vi har lige Phoebe her. Hun plejer altid at bare gå ind i putterummet, når det begynder at være mørkt udenfor. Så det er sådan ret fedt, især når hun er ude i løbegården. Så jeg skal ikke være nervøs for, at hun sådan sidder et eller andet mærkeligt sted herude. Så hun er altid sådan bare gået ind, fordi hun gerne vil slappe af. Ja. Yeah. Du er min lille baby. Hun slikker også. Jeg elsker hende.
skal jeg lige sige godnat til Tally. Jeg går nok ud til igen, fordi det er ikke sådan, at jeg selv skal sove endnu. Hvor jeg lige giver dem noget mere aftensmad, men de har lige fået for 2 timer siden, så jeg tænker ikke, at de er Tally! Det skulle ikke lige ske. Hey, darling. Nej. Så skal man til at lukke alle dem ind. De er faktisk virkelig besværlige at lukke ind, fordi der er så mange. Men de vil selvfølgelig helst bare ud og lege. Babyer? Hvad med dig? No. Ja, I skal indenfor nu. Så har vi Merlis her. Hey babyer! De er så simpelthen søde, efter de har fået mælk på flaske og så videre, ikke? Så ja. Nå, hvor er I fine. Okay, jeg giver mig alligevel bare deres mad nu, fordi at de virker sådan lidt sultne, altså. Især hos Tally, der er 8 unger, så det er klart, de spiser virkelig, virkelig meget. Og de skal egentlig helst bare altid have adgang til maden, fordi at de er virkelig, virkelig mange små maver. Er sgu med det. Så ja. Så sidder de lige og spiser en ekstra mad her til aften. Ja, de har også fået frisk hø i dag. Det spiser de også ret meget af, ja, det er jo meget godt. Og husk, de er alle sammen til salg, eller ikke alle sammen. Der er nogen, der er reserveret, og andre, der ikke er. For eksempel de grå her. Der er 2 af dem tilbage. Og ham her med de brunlige pletter, han er også tilbage. Så ja, der er lidt forskelligt. Så ja, der må jeg bare skrive noget i kommentaren. Det var egentlig alt for denne gang. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Og hvis I gerne vil have mere fra mig af, så skal I bare subscribe til min kanal. Det vil jeg blive super glad for. Og så vil jeg selvfølgelig prøve at uploade meget mere. Ikke på det før, men der... Det er sådan 2 måneder siden, jeg sidst har uploadet en video, men det vil jeg selvfølgelig prøve at gøre bedre, så hej!